Ja, der er gået i gang. 3, 2, 1. Så skal vi bytte. Ja, jeg prøver lige en gang til. Fra 1. Ja, det er til at ramme. Og så skal vi bytte. Rolig, der er lidt vand her. Det er meget bredt, at du lige går. Nej, vi skulle have prøvet to gange. Så en gang. Nej. Jeg prøver lige her, tror. Jeg skal prøve noget, jeg skal have op.